Hej du, og hjertelig velkommen til den her video. Glædelig jul og godt nytår. Jeg ved ikke helt, om det er for sent at sige glædelig jul og godt nytår nu, når den her video den kommer op. Men i hvert fald så er det her den første video, som kommer op i 2024, så jeg tænker, at det alligevel er på sin plads at sige glædelig jul og godt nytår. Jeg håber, at I er kommet godt og sikkert ind i det nye år, og I er bare klar for 2024, og glæder til at se, hvad det er, det her år det kommer til at bringe jer. Det vi skal i dag, det er, at vi skal filme mine julegaver for 2023. Jeg ved godt, jeg er lidt late til game med at få filmet og uploadet den her video, men det er i hvert fald nogle videoer, jeg selv elsker se, og synes, at de er mega spændende og inspirerende at se, og også en lille disclaimer. Det tænker jeg godt, I ved, men jeg filmer overhovedet ikke den her video for at prale eller blære mig med, hvad jeg har fået i julegave eller noget som helst. Det her, det er udelukkende til inspiration til, hvad I kan ønske jer, hvis det er, at I snart har fødselsdag, eller til næste år, eller hvad det nu end kan være. Jeg ved ikke, om I kan lide det her setup egentlig. Jeg synes selv, det er lidt hyggeligt. Måske er det lidt rumklang. Det kunne jeg godt forestille mig, der er. Jeg håber ikke, det er alt for slemt. I hvert fald så håber jeg godt, at I kan holde ud. Men jeg synes i hvert fald bare, at vi skal tage og komme i gang. Hvis vi starter med det, jeg har på, det er en turtleneck fra Skims, og den har jeg været så heldig at få af min kæreste Morten. Det er det lækreste materiale, jeg nogensinde har mærket. Det er så blødt, og det er så, jeg ved ikke, om man kan fornemme det, det er så stretchy. Altså, det er virkelig så god kvalitet, og den er bare så dejlig at have på, og den sidder så flot. Jeg tror, det er deres Fits Everybody Collection, tror jeg, det hedder. Jeg kan ikke så godt huske alle de der forskellige kollektioner, hvad de hedder. Men jeg mener, at det her, det er deres Fit Everybody turtleneck. Og jeg synes bare, at den er så flot, fordi den ikke går alt for højt op i halsen her, men den har lige sådan, det sidder bare rigtig pænt, synes jeg. Og så har den rigtig gode, lange ærmer. Nu har jeg jo super lange arme. Og det her er den største small, jeg har den i. Og den er bare så dejlig, lang og flot og lækker og blød, og den er så glæder jeg mig for. Og for at det ikke skal være løgn, så fik jeg faktisk noget mere af min kæreste. Jeg havde virkelig, virkelig ønsket mig den her kjole fra Skims også. Og den har jeg været så heldig at få. Da jeg åbnede den her gave fra min kæreste, jeg var sådan, Morten, det har vi simpelthen ikke gjort det her. Det er alt for meget. Den her kjole er så flot, og den er så rar på og så blød. Jeg ville ønske, at jeg kunne mærke materialet igen. Jeg tænkte virkelig, okay, hvad er hypen? Hvor god kvalitet kan det her være med? Det er virkelig god kvalitet. Det er så lækkert og så blødt. Og jeg havde den her på til vores julefrokost. Jeg havde den på nytårsaften. Jeg kan lige sætte et billede ind her, når jeg har den på. Og jeg synes, den sidder så flot på ens krop. Altså, den får bare ens krop til at se spidsenklasse ud. Altså, man ser virkelig pæn ud, den her. Den er dog rimelig gennemsigtig. Jeg ved ikke helt, om man kan fornemme. Den er, ja, det kan man godt fornemme. Den er ret gennemsigtig. Så jeg vil i hvert fald anbefale jer, hvis I overvejer at anskaffe den her, at I lige har noget undertøj på, der matcher jeres hudfarve indenunder. Fordi ellers så kan man i hvert fald godt se det. Men den er virkelig, virkelig flot og virkelig, virkelig blød og rar at have på. Og så faktisk den også lang nok. Nu er jeg jo 1,80, så jeg er rimelig høj. Så jeg var ret bange for, at den ville være for kort til mig. Men den passer rigtig godt i længden. Den ser så flot ud, og den er så god, og jeg er så glad for den. Hvis vi går videre til det, som jeg har fået af min kærestes bedsteforældre, så har jeg fået en, hvad hedder sådan noget, cafébesøg for to. Og jeg havde ønsket mig oplevelser, og jeg ønskede mig kvalitetstid. Så den her er jeg virkelig glad for, at jeg har fået, og mega sødt af dem, at jeg har fået en gave af dem. Så den her, den tænker jeg helt sikkert, at jeg skal ud og have brugt sammen med Morten, hvor vi skal ud på en eller anden café eller restaurant eller et eller andet. Jeg kan se, at man kan få sushi, så det kunne måske være, at vi skulle have det. Jeg ved egentlig ikke, om jeg fik sagt, hvilken størrelse jeg fik den der skimskjole i. Den fik jeg en størrelse ekstra small, og den passer mig helt perfekt. Hvis vi går videre til det, som jeg har fået af min kærestes forældre, så har jeg først fået den her øjenvippebukker fra Shiseido, som jeg virkelig havde ønsket mig. Den her øjenvippebukker, den skulle være mega god. Det skulle bare være den bedste. Og mine kollegaer i Matas, de snakker bare om, at det er bare den bedste, så jeg tænkte, godt, den ønsker vi også. Nu har jeg fået den, den er jeg mega glad for, og den er så god. Jeg har lige brugt den, og jeg er virkelig glad for den. Og den her, den kommer bare til at være en stable, og den her, den kommer til at holde i mange år. Og før det ikke skal være løgn, så fik jeg faktisk en gave mere af Mortens forældre. Og det her er noget, jeg... Ej, jeg kan slet ikke fatte, at jeg har fået det her. Den her jakke fandt jeg virkelig random på Trendsales. Og jeg synes, den var så sej og så smuk. Og jeg ville bare have den jakke. Så smed den på min ønskesky rimelig sent. Men jeg tænkte, åh, jeg håber virkelig, at jeg får den. Og hvis ikke, så skal jeg selv købe den. Og jeg har fået den her sindssygt sej vintage biker jakke. Og den er så sej. Altså, wow. Jeg er så glad for den. Den er virkelig tung og virkelig varm at have på. Altså, jeg tog den på med det samme, jeg fik den. Jeg skulle bare have den her på. Den var så sej. Og jeg føler bare, du ved, man ser så
cool ud med den. Og nu har det også været en kæmpe trend og mega sådan kæmpe ting med sådan nogle bikerjakker. Men jeg synes bare, at den er så fed, den her. Og sådan, jeg føler, at det er meget sådan en, den kan bruges meget som sådan et model of duty look. Og det kan jeg rigtig godt lide, det look. Ej, prøv lige at se, hvor sej den er. Ej, jeg skal lige se, nu rejser mig lige op. Prøv lige at se, hvor sej den her, den er. Ej, jeg er så glad for den. Og så elsker jeg bare den sådan røde farve, den har. Det er ikke sådan en mega skrigerød. Det er mere sådan en dyb vin kirsebærrød, vil jeg nok sige. Og så står der champion her på ryggen. Jeg synes bare, den er så sej. Jeg er så glad for den. Den her, den kommer jeg til at få brugt rigtig meget. Næste ting, jeg har fået, det er faktisk også noget, jeg har på. Det er den her ring. Jeg ved ikke, hvor godt man lige kan fornemme den. Den her ring, som er rimelig tyk. Det ligner lidt en visesring. Men jeg vil ønske mig den i så stor en størrelse, at vi kunne have den på den her finger. Den er godt nok lige måske lige en tand for stor, men det går. Men den her, den er så flot. Jeg synes, den er så cool og så simpel, og den er fra mærket Camille Krøyer. Og det, der skulle være så fedt ved det her smykke, det er, at det er vandfast. Så det skulle betyde, at guldet det holder meget bedre på de her smykker, når de er vandfaste. Den er jeg super, super glad for. Den fik jeg af min nabo. Og hvis det lyder lidt underligt, at jeg har fået gaver af min nabo, så er det fordi, vi er rigtig tætte med vores naboer. Både min søster og jeg, vi har været barnepiger for vores naboer. Og det føles bare meget familiært med dem. Altså, det føles mere som, at de er vores familie, end at de bare er vores naboer. Så vi får både fødselsgaver og julegaver af dem. Så den her, den er jeg meget, meget taknemmelig for. Hvis vi går videre, så har jeg fået en jakke mere. Og det her, det var faktisk en jakke, jeg så Signe Krav havde, og jeg synes, det var så sejt på hende. Så spurgte jeg, hvor den var fra, og hun sagde, at den var fra Noé Sémé. Og så tænkte jeg bare, okay, den her, den skal jeg ønske mig. Det er den her læderjakke, bikerjakke-agtig også, som er kæmpe stor. Der står inde på hjemmesiden, at den fitter oversized, og jeg har ønsket mig en større til large. Og jeg kunne bare godt tænke mig sådan en virkelig stor læderjakke, som bare overhovedet ikke passer mig. Det synes jeg bare ser så sejt ud. Så den har jeg fået af min farmor, den her, og den er jeg meget glad for. Jeg havde ikke prøvet den på, da jeg ønskede mig den, og jeg synes ikke, den sidder så flot på mig, som jeg havde håbet på. Men jeg tror godt, jeg kan få det til at fungere. Jeg ved heller ikke, om du ved, den bare lige skal gås lidt til, at den så kommer til at falde lidt mere naturligt. Jeg føler, at den er meget sådan stiv og bokset lige nu. Men jeg er i hvert fald super glad for den, og jeg synes, den er så sej. Hvis vi så kan gå videre til det, som jeg fik af min mormor, så fik jeg en BH. Og den sidder jeg ikke lige med nu, fordi det er min mor, der har bestilt den. Og da hun bestilte den, så kommer hun til at bestille den i en forkert størrelse. Så den skal lige byttes til en lidt større størrelse, fordi den var lige lidt for lille. Men det er i hvert fald den her BH fra Lounge, som jeg har fået. Og ja, jeg manglede bare virkelig en ny beige BH, fordi den, jeg har nu, den er fra Calvin Klein, og den har jeg haft i 5 år eller sådan noget, og jeg har bare brugt den hver dag, så den er bare helt, altså, slidt op. Så jeg trængte virkelig til en ny. Den har jeg fået, og den er jeg virkelig glad for. Jeg glæder mig super meget til at gå med den, så jeg venter bare lige på, at den ikke kommer i en rigtig størrelse. Hvis vi går videre til det, som jeg har fået af mine forældre, så har jeg fået et par sko, og det er et par nye dansesko. Det er de her Nike Air Forces. Nu har jeg lige fået bundet dem op, fordi jeg lige har haft dem på. Jeg har ikke danset i dem endnu. Jeg skal faktisk danse i aften, og det glæder mig virkelig meget til. Det første dansetime efter juleferien. De dansesko, jeg havde før dem her, det er nogle, som jeg fik, da jeg gik i 6. eller 7. klasse, tror jeg. Så de er meget, meget gamle og meget, meget slidte. Så det var virkelig tid til, at jeg skulle få anskaffet mig nogle nye. Og min danselærer, hun anbefalede mig dem her, så jeg tænkte bare, at jeg lytter bare til min danselærer og ønsker mig dem her. Og så er jeg virkelig glad for, at jeg har fået dem, så jeg glæder mig super meget til at danse i dem. Hvis vi går videre til det, som jeg fik af min hund Buddy. Vi plejer altid at få gaver af vores hund. Det, jeg fik af Buddy, det var den her hoodie, som jeg synes er så flot og så fed og så rar at have på. Det er faktisk en hoodie, som var min fars, som jeg bare totalt nakkede. Den her hoodie, den er fra en virksomhed, som min far han har arbejdet for. Han arbejder for mere, nu han skiftet til en anden virksomhed. Jeg synes bare, den her hoodie, den var så sej. Jeg har engang haft den i sort, fuldstændig man til bare i sort i stedet for grøn, men jeg synes, den var så sej i grøn. Så jeg sagde til min far, den her kunne jeg ret godt ønske mig i den grønne farve. Og jeg har ønsket mig den i den samme størrelse, som min far han havde, og det er sådan en størrelse dobbelt extra large. Og sådan, man kan bare virkelig gemme sig i den, og ej, den sidder bare så flot. Jeg ved ikke, om I kender det der med, at sådan en hoodie, den kan virkelig sådan hoodie. The hoodie is hoodieing. Har I hørt om det før? Det gør den her. Den er virkelig hoodieing. Så har jeg også fået en gave af min søster og hendes mand Niklas. Og der har jeg fået den her bog, som jeg virkelig ønskede mig meget. Og det er en guide til iværksætteri, som Louise Bjerre har skrevet, og jeg har bare glædet mig så meget til at læse. Jeg har ikke begyndt at læse i den endnu, fordi jeg tænkte, jeg vil lige filme den her video først. Så ved I ikke hvorfor, det giver jo ikke rigtig nogen mening. Men den her, den glæder mig så meget til at læse. Som mange af jer nok ved, så elsker jeg selv iværksætteri. Jeg kunne godt selv tænke mig at starte en virksomhed engang. Så
jeg kunne virkelig godt tænke mig at lære mere om det, og jeg synes bare, at Louise Bjerre, hun er super sej, så jeg vil virkelig gerne lære omkring iværksætteri fra hende af. Så den her bog, den er jeg virkelig glad for, og jeg glæder mig så meget til at læse den. Vi er også snart ved at være ved vejs ende. Det næste, jeg har fået, det er den her parfume. Den har jeg fået af min morbror, altså min mors lillebror. Den her parfume, den er så god. Det er Lancôme's Idol parfume, og det er den, der hedder Le Parfum, så det er sådan den kraftige af dem, og den er så god. Jeg har haft den her før, jeg tror, det er min tredje eller fjerde flaske af dem her, så meget elsker den her parfume. Det her, det er bare sådan min signature scent, vil jeg sige. Altså sådan, den har jeg bare haft så længe og har brugt så meget. Jeg har ikke haft gået med den i noget tid, fordi jeg har brugt den op og har ventet på, at jeg forhåbentlig vil få den i julegave. Fordi hvis ikke jeg ville få den i julegave, så skulle jeg selv ud og købe den. Fordi så meget elsker jeg den her parfume. Jeg havde også ønsket mig den parfume fra Yves Saint Laurent, som hedder Libre. Den fik jeg ikke, men den håber jeg virkelig at få i fødselsgave, fordi jeg har meget snart fødselsdag. Så egentlig, hvis I godt kunne tænke jer at se en video omkring, hvad jeg ønsker mig i fødselsgave, så skriv det lige, eller giv videoen et like eller et eller andet. Let me know, fordi så vil jeg gerne filme det til jer. I hvert fald så fik jeg den her, og den dufter bare, den dufter så godt, og jeg altså, wow, den er så god, den her parfume. Så kan jeg også lige vise jer faktisk, hvad jeg fik i adventsgave på juleaften. Fordi juleaften var jo på en søndag, og jeg har været så heldig, at jeg har fået adventsgaver af mine forældre, og der har fået de her to sæbedispensere, som er fra Søsterne Grene. Det var nogen, som også stod på min ønskesky, og jeg synes bare, at de her de er virkelig, virkelig flotte. Jeg synes, de ser meget stilrene ud. Det, jeg godt kunne tænke mig at bruge dem her til, det er at have shampoo og balsam i ude på badeværelset. Det synes jeg bare kunne være lidt flottere at have det i den her, i stedet for at have det i sådan de der plastikbøtter, som det kommer i. Jeg synes ikke altid lige, de er så flotte. Så det synes jeg bare kunne se mega stilet ud, at man bare kunne have dem i dem her. Dem er jeg super glad for. Var det så ikke det? Det tror jeg. Så det var sådan set alt for mine julegaver for 2023. Jeg er så taknemmelig og glad for alle mine julegaver. Og jeg tænkte også lige, det kunne være lidt sjovt at lige nævne, hvilke julegaver, som var mine yndlings at give i år. Så gav jeg min mor en oliediffuser i julegave. Det var noget, som hun havde ønsket sig, og hun havde set min oliediffuser, og jeg havde fortalt mig meget, at jeg ligesom var glad for min og sådan noget. Så sagde hun, ej, sådan ønsker jeg mig også. Så jeg tænkte, den skal hun have også, fordi hun har anskaffet sig sådan et badekar. Det ligner bare sådan en stor opvæskebælge. Men hun har anskaffet sig sådan et badekar, så hun godt kan lide at sidde, du ved, og have lidt spa-vibes og sådan noget. Og så tænkte jeg, det ville bare være perfekt, hvis hun kunne have den her oliediffuser til at være tændt, når hun har de her spa-dage. Så jeg gav hende en oliediffuser og en lille olie, som ligesom kunne følge med, og den blev hun så glad for. Udover det, så tror jeg, at min anden yndlingsjulegave, jeg gav, det var et net, jeg gav til min mormor, som er sådan en mulepose i marineblå, hvor jeg havde fået lavet et tryk af et billede af min mormor og jeg på. Så tænkte jeg bare, at så kunne min mormor bruge det her net, når det er, hun skal op og handle, og så kan hun lige have det her billede af hende og mig på. Det synes jeg bare var mega nuttet. Det har nok været nogle af mine yndlingsgaver, jeg har givet i år. Jeg kunne super godt tænke mig at vide, hvad der I har fået julegave, fordi jeg synes, det var mega spændende. Så I må meget gerne skrive en kommentar med, hvad der I har fået julegave, hvad der har været jeres yndlingsjulegave, både at få og give. Det synes jeg kunne være virkelig interessant at læse. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I fik noget inspiration, eller jeg synes bare, det var lidt hyggeligt at se den her video. Jeg ønsker jer bare en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig super meget til 2024 og få lavet en hel masse videoer til jer. Og jeg håber bare, at I kunne tænke jer at følge med på min rejse og se alle de videoer, som jeg kommer til at lægge op. Husk at passe på jer selv. Husk, at du er helt perfekt, som du er, og jeg er kæmpe fan af dig. Kan du have det mega godt, til vi ses igen.